Jeg hedder Hanne, og jeg startede min karriere på Christiania i begyndelsen af 71. Jeg kom ind fra Slumstormer, gaden Stengade, hvor man var begyndt at lukke alle husene ned ved at tage gulvbrædderne ud af lejlighederne. Så havde man jo hørt om det her, at man skulle emigrere med linje 8 i hvert fald, skulle jeg ud og kigge på det. Og det skete via plankeværket nede ved Løvehuset. Og så havnede vi i Multimediehuset, hvor der var fest og gang i den. Og det var sådan ligesom lidt en smag af huset i Magstræde igen. Men kendte de fleste folk fra miljøet, fra omkring Magstræde og ja, også nogle fra Thylejren og så videre. Så det var sådan ligesom her, det skete. Og så endte det med, at jeg flyttede ind sådan meget langsomt. Jeg boede alle steder. Jeg boede i en tid i Rosenhuset. Så boede jeg på Dyssen, og jeg boede i Fredens Ark. Så endte jeg, for at gøre en lang historie kort, i Mælkebøtten. I nummer 1 hed det i første omgang. Jeg lå lige sådan imellem kollektivet i nummer 1 og i nummer 2. Og på et tidspunkt, så synes jeg, det gad jeg ikke at gøre, så jeg kaldte min bolig for Mælkebøtten nummer 1. Og det var meget sjovt, når man henvendte sig til myndighederne, og det kunne de ikke forstå. Det ikke hed A og B, det er mit, det hed altså nummer 1. Så det var sådan ligesom en kort oversigt over, hvordan jeg startede med at blive christianit. Der skete jo sådan det der sjove ting. Multimediehuset, det var jo sådan et musiksted. Det var også, levede jo på gaden sidst i 60'erne og 70'erne også. Der levede sådan, vi var sådan en flok der hippier, der gik rundt på gader og stræder, og derfor kendte jeg også Magstræde og sådan noget. Så Multimediehuset, det var sådan det sted, hvor der var musik, og man kunne så også crashe der om natten. Og der kan jeg huske på et tidspunkt, at vi fik at vide, at Arthur Brown var i byen, og der var nogen, der havde inviteret ham på Christiania. Det troede vi jo ikke rigtigt på. Men man kunne lige så godt blive der og hænge ud, og så havde man et sted at sove. Så klokken 3 om natten, så blev der rullet sådan tæppe ud i hjørnet i Multimediehuset. Og så gav Arthur Brown koncert. Det var jo ret fantastisk. Så det var sådan min lille historie om den første del af mit Christiania-liv. Så flyttede jeg jo fast permanent til Mælkebøtten og fik børn der. Blev gift med englænderen Mick Nixon. Jeg skulle til Roskilde Festival med min ven Ronny. Der boede jeg i Stockholm, så vi blaffede mod Roskilde. Så kom vi til Christiania inden Roskilde Festival, et par dage inden, og det var i 1975. Og Ravi Shankar spillede på Roskilde i år. Og så kom vi hertil, så viste sig, at to af vores bedste venner fra Stockholm boede i Fredens Ark. Så der flyttede vi ind. Så boede vi der lidt, og så blev det lidt crowded, fordi der var mange. Og der var mange hunde, og det var meget, og det var meget liv, at man fik aldrig sove næsten. Så flyttede jeg ned i det gamle bageri, som ikke var bageri dengang, Sunshine Bakery. Det var en stor, der var en eller anden fætter her fra Christiania Life, som havde haft en aktivitetsforretning. Han havde alle sine ting derinde. Men der blev indbrud hver eneste aften. Og det var en samme fyr, der lavede indbrud. Og store Morten, han lavede indbrud hver aften. Og så stjælte nogle sabler og gik rundt og solgte på værtshusene og sådan noget. Så bad Life mig og en svensker, der hed Række, hvis vi ikke havde flyttet ind, for at ligesom holde ham væk. Ja. Ved du hvad, vi var to sådan små hobbitter, ham der Morten, han var så stor her, ja, mand. Jeg var, jo. Og det var sådan, der boede vi nok en måned eller to, og så kunne vi ikke holde det ud, fordi værtshuset lå lige udenfor, og det var altid fuld fart der om natten, ikke? Så flyttede jeg ned i Multimediehuset, sammen med Børnemagt. Det var faktisk dem, der kom og spurgte mig, hvor gammel er du? Jamen, jeg er 15. Nå, du er et barn, og du er et frit barn. Så kom ned til os, og så flyttede jeg ned i Multimedia. Og der boede Ben.
Han boede nede, han boede på første sal. Med alle sine hunde? Med, han havde fire store hunde, nej, tre store hunde. Og så boede hans bror ind ved siden af. Han havde også en hund. Og så boede Malle ind ved siden af, hun havde også en hund. Okay. Og det var første sal. Så kom man op på anden sal. Der var det bare faktisk et stort, altså det er jo et dejligt hus. Og det var helt åbent. Altså det var kun to trappehus, og så var der bare hele den her sal. Og der havde en person bygget sit værelse af sildekasser og alt muligt andet. Og det var med hermetisk stor hængelås på. Okay. Fordi han var træt af, at alle de andre åd hans mad. Og der flyttede Kai, norske Kai, hendes søn Eirik og mig. Altså, Jane, Ingers Jane, boede også der. Ja. Og så ved jeg det, så ved jeg det, Kai, hun var jo hun var jo voksen, men hun fik lov til, fordi hun havde en søn på 6 år og boede i børnemarken. Okay. Men hun, hende og mig, vi gik i gang, så skuer vi, altså, vi skuer, vi købte grøn sæbe, fordi vi har så mange lopper, vi har så mange hundelopper. Og igennem hundelopperne, kom staflekokkerne. Okay. Det var en meget, meget slem periode, det der. Og det var på grund af, at det var så beskidt derude. Altså, vi fik jo det der nedrivningsbrænde. Der får du alt muligt skidt og møg med fra masser af mennesker i en stor bunke. Og det hiver du med hjem og fyrer med, og så videre. Så helt pludselig var næsten alle mennesker herude her i staflekokker. Det var så slemt. Ja, jeg tidspunkt. Kan huske, at jeg behandlede en. Det var sådan en, han var på syre, han var udlænding. Og ham fik jeg ind hver dag, og så behandlede jeg ham med de der staflekokker med æbleeddike. Jeg fik ham faktisk rask på den måde også. Ja, jeg gjorde det, fordi at det skulle ikke sprede sig. Og ham der, han var ikke i stand til at tage sig af sig selv. Så jeg var jo den der lille husmor, der gik hjemme i mælkebøtten, så jeg havde tid til at gøre sådan nogle ting der. Jeg kan huske på et tidspunkt, det var så, fordi vi har jo så alle vores børn der, vi har ikke nogen papir. Det var nogle få, der havde, hvad hedder det, sygesikringsbevis. Så det var altid dem, der skulle gå op til lægen. Og det var jo så ærgerligt, hvis de ikke for eksempel havde fnat. Okay, og jeg vil gerne have fnatmedicin. Det var problemer med det der. Så var vi jo børn, vi var under 18 år, man har ikke nogen tale. Eller, du ved, sådan, du kunne ikke søge en lejlighed, du kunne ikke få en lejlighed, så kom faktisk. Og det er en af de ting, som jeg har snakket med nogle andre folk om. Og det var, at det, der hed, kan det passe, det hed unge, hvad hedder det, Peter Wiffe? Unge kontakt, nej, det hed, hvad fanden er det? Det, altså, det kom noget, fordi helt pludselig blev bistandskontoren overrendt af børn, der stod og sagde, jeg vil ikke bo hjemme, jeg vil have en egen lejlighed. Og det gjorde, altså børnemagt gjorde sådan nogle ting. Bryl, okay. Ja. Vi tog ud, og så gik op på Sofiegade for eksempel og sagde, hej, vi vil have lejlighed. Altså, vi vil ikke have nogen lejlighed, men vi gjorde det bare for, at man kunne gøre det. Ja. Et eller andet, for at vise, at vi er børn, men vi har også lov, vi vil gerne have lov til at tage et arbejde, som ikke bare er flaskedreng, et ordentligt arbejde, og kunne få en lejlighed og betale huslejen i lejlighed. Det kunne ikke lade sig gøre, man var under sine forældre, indtil man blev 18 år, uanset om man boede på bagtrappen med hans far, dræk og hans mor. Var luder. Det var jo fuldstændig lige meget. Eller du var smidt ud. Det fandtes ikke nogen hjælp. Man kom bare på børnehjem. Og de børnehjem dengang, det kan jeg spørge Gudhavnsdrengene om, hvordan det foregik mig. Så, ja. Du ved, det var, altså, vi følte virkelig, at alle voksne, de var onde. Ja. Det følte vi. Eller, fornær nogle voksne herude på Christiania, som har vist sympati og hjælpsomhed og venlighed og whatever, ikke? Jo. Ja. Men vi har også lavet meget sjovt. Og lege indianer. Og jeg var jo så lige det ældre, jeg skulle have holdt op med dig. Vi gjorde det, vi spadede begge døre i multihuset, for politiet måtte ikke gå ind ad vinduet. Og der er jo sådan nogle vinduer her, og så er der sådan en firkant i midten. Den kan man hive sig ind af sådan her, og det måtte politiet ikke. Okay. Så begge opgange, der stod køleskaber, cykler, så de ikke kunne få dørene op, fordi de måtte ikke gå ind ad vinduet. Det gjorde vi, vi gik altid ud ind ad vinduet. Ja, det var bare sådan en sikkerhedsting. Ja, det var man jo også nødt til.
Når Jørgen ikke gad at feje, når Jørgen ned fra Mælkebøtten ikke gad at feje, så, hvad hedder det, så bankede han på, så råbte han ned på gaden, og så svinede og fejede i stedet for, og så gik han hjem og sov, fordi han havde okay. givet den gas hele natten eller et eller andet. Ja, ja. Så far vi dernede fra. Så en morgen, så han været der og råbte, og så var han gået. Så ser vi, så kommer der så buslaster japaner. Og alle sammen med kamera. Og vi står der uden for døren, og så hører vi et brøl, mand. Op fra, nu er den have der, eller sådan noget, altså det vil sige for volden, lige over for Multi, ikke? Ja. Så kommer Heinrich, det var en af vores originaler, med en æggeskal på næsen. En bare overkrop og sit store skæg og sit hår, der går, og så alle hunden efter. Brøl, mand. Det gik 200 sekunder. Så lå der et Nikon-kamera tilbage. Ingen japaner. Et kamera. De kom aldrig tilbage og hentede det kamera. Nej, det kan man godt forstå. Det bliver solgt nede i gaden senere. Samme dag. Så har vi mad den dag. Ja. Sådan var det lidt. Ja, japanerne har ikke haft gode betingelser på Christiania. Jeg har også set en bus fuld, der stoppede herude. I Prinsessegade, hvor jeg, der måtte jeg simpelthen stoppe på cyklen for at se enden på den historie. De myller selvfølgelig ud, og det første, de så møder, det er Pusha Street med no photo. Den var jeg bare simpelthen nødt til at se til enden. Det var den endte også lige sådan. Så det er no go. Det der børnemagt, det var på sidste der, fordi jeg havde allerede brændt nogle år inden, eller året inden. De havde jo et hus bag i Mælkebøtten, der hedder Algarve Træhus, som brændte ned. Så og efter det flyttede de op i Multi. Og hvad hedder det, så folk begyndte at splitres der i 75-76. Det var nogle af de gamle børnemagter, der flyttede ud i byen. De kunne ikke klare det mere. De ville have sit eget. De var trætte af at bo i kollektiv og aldrig noget mad. Købte man noget mad, så var der nogen anden, der spiste. Og sådan nogle de der ting, ikke? Bliver man træt af. Og så flytter jeg så i Kosmisk Blomst. Og blev sådan en slags barnpige til Marianne og Tommys, Anna og Tiara. Og de andre børn, der boede derude, fordi jeg havde ligesom, jeg var 15. Jeg kunne pusse vinduer og passe børn og vaske op og sådan noget. Men det var mere end det, det gjorde man jo ligesom ikke. Og så, ja. Så flyttede jeg så senere hen op i Fredens Ark. Og det var både godt og på godt og ondt. Mm. Og så flytter jeg også hurtigt ud til Djursland. Ja, og det var godt for mig, fordi ellers havde jeg nok ikke siddet her i dag. Det var lang tid for alle mulige blokader og alt muligt, som skete. Altså folk, det var frygteligt hernede i Fredens Ark. Det var et forfærdeligt sted. Man flyttede jo også meget rundt. Ja. Det var jo nærmest sådan, jeg sagde, for jokens skyld. Altså, man flyttede, når vinduerne skulle pudses. Så der var masser af plads, der var ikke nogen, det var jo ikke okkuperet det hele. Så, jeg kan da huske mit første køkkenbord, det var en dør, der blev lagt på langs, og så sådan en gasblus op på. Det var min første køkkenbord. Vi kunne leve meget primitivt. Så når man fandt noget, der man synes der var bedre, så flyttede man bare derhen. Så det var derfor, vi flyttede så meget rundt, ikke? Ja, når vinduerne var snavset, så i stedet for at puste dem, så kunne man da finde et andet sted at bo. Det er sådan en vittigheden omkring det. Men den er næsten rigtig. Og jeg kender rigtig mange, der har boet her i 6 måneder, i 3 måneder. Fordi du kan, hvis du kan være islændinge, nordmænd, finner, englænder, franskmænd, tyskere, italiener, spanioler. Du kom her og skulle studere, du kunne ikke få et sted at bo, så flytter de herud. Så boede de, indtil de fik en lejlighed i byen eller sådan noget. Det er virkelig mange, der går ikke. Også mange børn, der vokser op, så de boede med far herude og var skilt fra mor eller omvendt. Ja. Flyttede mor ud med 2 unger og boede et halvanden år, og så fik hun en lejlighed i byen. Ikke? Mm. Så var det. Det var en virkelig stor trafik ud og ind. Ja. Rigtig mange mennesker fra alle verdens hjørne, mere eller mindre. Ja. Det var sjovt. Det var dejligt. Det var sådan, det er jo klart, det kan ikke lade sig gøre på samme måde i dag. Det siger sig selv.
Fremskridspartiet havde fået mandat i regeringen i 75. Og det var dem, der pønsede på, at nu skulle lortet lukkes. Og det var dem, der pressede, altså Mogens Glistrup pressede på, at det os hippier herude, vi var jo næsten som muhammedanerne, ikke? Altså, vi skulle bare dø. Og det gik de hårdt, altså de gik virkelig til den. De fik penge, de fik ressourcer til at ligesom øve sig, for politiet altid øver sig herude, for hvordan gør man med sådan nogle kravalle, du ved, og alt sådan noget, alt muligt. Så jeg tror, det var det, der ligesom, det blev så hårdt der, ikke? Det kan godt være, det var det, der var ligesom... Men jeg er ikke helt 100% sikker på, at det kan godt være, at det er nok ikke været i 75, allerede sket i, måske, jeg ved det ikke, men det omkring, så fik Fremskridtspartiet mandat i regeringen, og så blev volden optrappet herude betydeligt. Jeg kan huske, vi cyklede til et vælgemøde med Torgild, der havde sat det i gang. Vi skulle ud til et vælgemøde et eller andet sted ude ved, om det var Brøndshøj, eller det kan jeg ikke huske. Vi cyklede alle sammen selvfølgelig, havde vi ikke cykellygter på. Altså. Men vi skulle se det her Mogens Glistrup vælgemøde, hvor han stod og blabrede om os om Christiania, da vi var nogle farlige nogen, og det skulle nedlægges osv. Men han havde da været herude, ja, selv og havde hygget sig og syntes, at det var da et dejligt sted, vi havde, og der var masser af fest og glade mennesker osv. Så hans hets på os, hans kone undskyldt faktisk, at han ligesom gik på Christiania på den måde. Så jeg kan ikke huske, om det var derfor, men der var i hvert fald politisk pres på Christiania i 75. Og det jeg så har hørt, det var, at man om morgenen havde samlet de her politiskoleelever, og nu skulle de have kampuniform på, og så skulle de ud på Christiania, og nu skulle de lukkes. Det ved jeg jo selvfølgelig, det er noget, jeg har hørt. Men det, jeg oplevede den dag, det var vold ud over alle grænser. Og jeg ved ikke, om jeg vil fortælle historien forfra, fordi jeg oplevede den jo sådan på sidelinjen. Michael, der hed Mormon Michael, kaldte jeg ham. Han arbejdede inde i T-huset, det hed senere Miraculix. Det hed T-huset dengang. Jeg boede i Mælkebøtten lige overfor. Og jeg havde en støvsuger, den kom han for at låne, fordi der skulle gøres rent inde i T-huset. Fordi der skulle være musik om aftenen. Det var Bifrost, der skulle spille. Og så synes jeg, der var på et tidspunkt gået rigtig lang tid, og jeg kunne godt tænke mig at komme ud og spacere en tur med min 8 måneder gamle søn. Så jeg gik udenfor og kiggede, og synes, at der var en meget mærkelig stemning. Sådan, det ulmede, ligesom jeg hørte noget råberi et eller andet sted fra. Det har så været på den anden side af T-huset. Og så pludselig så ser jeg folk komme løbende ind, og nogen løb efter. Det så ud som om, at de var nogen op at slås. Jeg var sådan temmelig nærsynet, så jeg kunne kun ane lidt om, at jeg var meget usikker på, hvad det egentlig var, der skete. Og så var der nogen, der løb ud igen, og så lige pludselig så kommer der en løbende ind, og det var sådan en ung pige med 2 eller 3 mænd efter sig, og så hiver de fat i hende, og hiver hende i håret og slår hende, og så først der faktisk går det op for mig, at det er uropatruljens folk, der står og banker på sådan en enlig pige. Og det var jo sådan vildt forundret over, og kunne slet ikke forstå scenen, jeg stod og så på. Jeg stod med min lille dreng i favnen, Thomas, som var de der 8 måneder. Og så banker de hende, pigen, ned og slæber afsted med hende, og samtidig så står en af dem og peger hen på mig. Og jeg havde sådan, de går da ikke efter mig, de skal da ikke til at slå mig. Men det var så tanken, fandt jeg ud af, fordi han blev ved med at pege på mig, og så fik samlet ligesom
de der tre gutter igen, efter de slæbte af med Sanne, som det så viste sig at være. Og så for de hen imod mig, og jeg skyndte mig jo ind af min dør og smækkede den til, og vidste faktisk ikke, hvad pokker jeg skulle gøre, fordi den der dør, den var jo lige til at banke ind, altså med en enkelt spark på døren, så kunne de være kommet ind, og jeg havde bare sådan, man slår da ikke på kvinder og så små børn, og sådan, så jeg stod inde i min stue, og var bare frygtelig bange, og kom først ud et godt stykke tid efter. Så der havde de jo så slæbt dig afsted. Dengang, vi havde jo hverken fjernsyn, altså det var, eller noget som helst, og man læste ikke særlig meget avis, så det der med, at truslen kunne komme, det kunne komme sådan her. Den kunne komme nu, at Christiane er lukket. Altså, ingen vidste. Nej. Det kunne være sådan her, og du har sovet længe den dag, og du vågner op og hører sådan noget, og tænker, nu kommer de. Nu kommer bulldozerne, men det, ja, det var sådan, utrygt. Det var. Det var sådan, det var. Det var hver gang, utrygt. Når det kom de der store ting. Men altså, tingene med det der tehus, halløjsa, fuldmånekrigen ved tehuset, det var, at politiet ville ned og borste dem, der boede nede i tehuset. Og det var blandt andet en norsk dame, og så var der ham, der havde vaks, og det var en, der hed Stig. Jeg tror ikke, han lever mere. Og så var det nogle andre, der boede der, og de skulle borstes. Elisabeth, hun sad på toilettet. Hun blev hivet af toilettet, du. Nu nåede jeg ikke engang at hive bolle dårligt nok for bukserne med op og alt muligt ud med dem, og bum. Og jeg ved ikke, hvor meget hast de fandt, hvis de hudtaget fandt noget, det kan jeg ikke huske. Men så er alle folk i det her politiet altså gået ind der, så kommer det, så spredes jungletrummerne, så kommer det op til indkøberen, så kommer det til, bum. Og vi var altså indianer, vi var ikke cowboys, og vi forsvarer os med næb og klør, altså det vi kunne, ved systemflasker og andet i det skyts. Og hvad hedder det, det gør vi så. Mange. Men altså på Christiania... Det var det, der skete på den anden side af huset. Alting. Og så var det der Michael, den samme Michael, som lånte, hvad hedder det, støvsuger der, kom gået med noget maling. Ja. Og det blev hældt ud over uniformer, politibiler, det blev smadret, 8 politibiler, det blev smadret uniformer for flere tusind kroner. Jeg blev anholdt sammen med 2 fædre. Og først så siger de, ja, vi kører ned en tur over Sydhavn, de svin skal bare have. Så vrider de, jeg mistede næsten alt mit hår i nakken, og det var hår alle vejen, det var en af hundene, der angreb en af politimændene. Vaks, der er en stor stishund. Og det var en værd tumult. Jeg synes også, der var noget med en hund. Og så, hvad hedder det, kommer vi, så siger, nej, det er en pige, vi kører direkte i gården. Og der er de allerede kørt afsted med en anden salatfærd med Elisabeth og nogle af de andre deroppe fra det huset. Så kommer vi op på gården, og så spørger de mig, er du norsk eller svensk? Jeg er norsk, sagde jeg. Det er jeg altså ikke. Men det sagde jeg. Nå, hvor jeg hedder, hvor jeg boede, og da. Og så blev jeg kørt ud på den sikrede, på Sundholm, hvad er det, Sønderbro, den sikrede børnekriminelle afdeling, de havde derude. Ikke? Jo, jo. Og der kunne jeg godt have stukket af om natten, fandt jeg ud af, for det var sådan et lille vindue. Men jeg var ikke sikker på, hvor jeg var i København. Jeg vidste ikke, fordi det er sådan lidt rundt omkring, og vi havde ligget nede på gulvet og sådan noget, så vi har ikke set, hvor vi har været og sådan noget. Og helt pludselig finder de jo, jeg tror, de blev bange der, de kunne se, at jeg var mindreårig. De jeg kunne se, at hun er kraftig med ikke en dag over 18 år, hun er ikke en dag over 16. Og de er altså terror, og jeg var blå og sort, ja, og asfalteksem og manglede hår i nakken og da. Så jeg tænkte, nej, jeg tror, jeg kører den seje stil. Så jeg løg. Så sagde jeg, norsk, så sendte de mig i håndjern i flyveren til Norge. I Norge var det snestorm, når jeg kom. Jeg havde korte bukser, træsko, trøje og så i håndjern. Og alle folk i flyveren sad og kiggede på mig, som hvad er hun lavet hende der? Der var... Okay, så kom vi til Norge, så kom børneværnet der i lufthavnen. Og de tror, jeg har fået så mange tæsk, så jeg mistede hukommelsen. Okay. Fordi det fandtes jo ikke, jeg sagde, at jeg havde et navn, som ikke fandtes, og jeg sagde, jeg boede hos en tante, fordi min mor var død, og jeg ved ikke, hvad jeg ikke har sagt. I hvert fald, så ved jeg da, så boede jeg på børnehjem i 3-4 dage, tror jeg. De prøvede på at spørge ind til mig, så kunne jeg sige, de kunne høre, at jeg ikke var norsk. De kunne høre, at jeg brød på et andet sprog, muligvis svensk. I mellemtiden, så er min mor og far, var hernede for at besøge mig og finde ud af, at jeg er ingen steder. Og de får så fat i Kjell Løvetand, mener jeg det var. Per Løvetand. Per Løvetand, ja. Per Løvetand.
Og han ringer op til politiet, og de tager ind på politigården, og de banker i bordet og siger, hvor er min datter? Og jeg tror, at nu kan jeg få penge løs, så jeg kan tage båden, færgen fra Oslo, tilbage til Danmark. Mens vi sidder oppe på det her børneværnskontor, eller hvad det er, så ringer telefonen, ja, hej, og jeg kan høre, hej, jeg hedder Per, og jeg ringer fra Christiania, jeg har en pige, der ser sådan og sådan ud. Så, ja, det har vi. Nå. Så bliver jeg så sendt fra Norge til Stockholm med flyveren. Og børneværn og alting, det forsvandt, for alle hele sagen faldt. Det gjorde dine blå mærker også. Ja, heldigvis. Men altså, hvad er det, alt det der forsvandt, jeg fik alt det, kommer aldrig videre. Og de rørte mig aldrig siden, her på Christiania. Hver gang de så mig politiet, så, ja, gå med dig, væk med dig. Fordi de vidste ikke, hvis jeg havde fået en lægeerklæring, jeg kunne have fået en lægeerklæring i Norge. Det havde jeg også, men den kunne jeg jo sikkert få fat på en dag. Ej, ikke i dag, men det kunne jeg have gjort, hvis jeg gjorde det et par år efter, eller sådan noget, at jeg kunne få den tilsendt. Det vidste de ikke. Eller at jeg har fået det svært. Mine forældre ligesom har lavet en anmeldelse eller et eller andet. Det vidste de aldrig nogensinde. Så de rørte mig ikke. Jeg fik lov til at gå mange gange, når der var store ting og sager, hvor jeg var forkert sted på forkert tidspunkt. Så smut med dig. Smut. Der kom jo også en stor sag ud af det herhjemme i mellemtiden, mens du sad deroppe, fordi Per Løvetand, han... gik jo til pressen, det kom jo i pressen, og sagen endte helt op på Poul Evsens bord. Så han havde altså en hel masse, han skulle forklare omkring, hvorfor så mange mennesker var blevet voldet den dag. Og der fik han en ordentlig, en kraftig næse, tror jeg nok. Det står der noget om i den der Folkets Avis. Jeg kan ikke lige huske, hvad det blev, men Per Løvetand og nogle, et par stykker... de andre voksne christianitter, de tog sig virkelig af den der sag. Det var også så ligesom politiet og uoperationen især, de var nok nødt til lige at styre sig en anelse mere, end de havde gjort. Ikke? Det var også en norsk kvinde, der hed Kari, og hendes søn Eirik. Han blev slået med et knibbel i ryggen. Han var 6 år gammel der. 5 eller 6 år gammel. Ja, der var nemlig nogle børn, der blev slået. Og så var der en anden norsk kvinde, som jeg aldrig kunne finde frem til, hvem det var. Hun blev også slået ned, ja. Men de løb bare, altså hende slog de ned, og så løb de videre, ikke? Altså, jamen, de tog hende ikke med. Inden Tine blev også slået ned og blev hævet af sted på sin bedste hulemandsmaner hen ad gaden. De var sådan... Det var meget, meget de havde ikke nogen hæmninger den dag. Det var... jeg havde det ligesom om, at jeg er i Danmark, fordi det her, det kunne lige så godt være... voldsregime i Chile eller sådan et eller andet. Så det var virkelig barsk. Og det var sjovt nok også en af de der overfald, vil jeg kalde det, som meget få christianitter egentlig senere har talt om. Men har sådan ligesom ladet det ligge, fordi det var for voldsomt. Jeg ved ikke hvorfor, men det er ligesom det der, når tingene de bliver for voldsomme, så er det for svært at tale om. Så det er sådan først nu her, mange år efter, vi sidder sådan rigtigt og genhusker. Jeg tror, og der er sikkert noget af det, vi ikke husker helt. Der er nogen, der husker men jeg tror, det at hele den anderledes. Der, truslen om, at de helt, altså den der trussel, kommer de i dag, kommer de i morgen? Eller, jeg var da meget utryg der i 75. Det var det, fordi vi var heller ikke så mange derude, og det var mange, altså det var mørkt, og det var altså det var slags belysning, og det var bælmørkt. Når du kom fra byen og gik herud, så var det bælmørkt. Du kunne se stjernerne, hvad er ingen lille bitte stjerne, for det var ingen belysning, det var meget få steder, det var belysning. Jeg tror, at mange var simpelthen bange for, at de skulle, du ved, blive taget på sengen-agtigt. Den der måde bare, ruff, sådan her, bulldozeren kom, boom. Ja. At man mistede alt. Og så er det dem, der havde børn, må jo være meget svært for dem, der har børn. Ja, ekstra sårbare, når du har et barn. Ja, selvfølgelig. Det var nok sådan, jeg havde det. For eksempel, jeg lider af posttraumatisk stress. Når jeg hører nogen løbe udenfor, så stiger min puls. Med det samme. Begynder folk så at råbe os, så stiger pulsen endnu mere. Og svede, og jeg kan blive helt, altså jeg vil ikke sige, at jeg bliver dårlig, sådan dårlig, men jeg kan da i hvert fald mærke det. Og det er der for den gang. Ja. Det er 100 sikkert. Det går aldrig væk. Og den dag i dag kan jeg få sådan en eller anden, så jeg kan faktisk høre mig selv råbe,
bonderøv og sådan nogle ting, for man må ikke sige ost, og man må ikke, altså, når de overgreber nogen herude, og det sker stadigvæk, desværre, at de får nogle ordentlige røvture, de her busser, når de løber, ikke? Og så løber de ned til os omkring indkøberen, og så er det der, de tager dem, ikke? Mm. Lige uden for legepladsen. Og det er en af de ting, som jeg synes er rigtig, rigtig, rigtig belastende. Som de kører i sin visitationsområde i gaden og sådan noget, ikke? Og folk må ikke være i gaden. Hvis du er blevet taget i gaden, så får du et forhold måske på 5 år, må du ikke være eller komme i Pusher Street for eksempel, ikke? Ja. Kunne man ikke så, jeg har så lyst til at uddele nogle røde kort til de her voldelige politimænd, ikke? Og få et rødt kort, man var jo overtrådt menneskerettigheden, men man slår altså ikke på folk på den måde. Men vi må se. Så havde der jo ikke været et politikorps tilbage efter fuldmånekrigen. Nej, det er klart. Men altså, et eller andet sted, så har jeg sådan med, ja, jeg ved godt, at de gutter, der sælger has og sådan noget, de går ind, det er en farlig branche. Og de kan risikere for røvfuld, de kan risikere at ryge ind. Og det er det. Men når de så ligesom, når det bliver blandet ind i den hverdaglige situation ved legeplads, hentesituationer, afleveringssituationer af børn og skole. Og, altså, jeg er jo børn. Altså, jeg ved da, at min dreng har ikke vokset op her andet end at de har været hos deres far hver anden weekend. Og sådan, ikke? Men de har da, altså, de holdninger, de har, det der bliver farvet af det her indenfra, ikke? Altså, de ved, som måske andre børn, altså i en vis alder, at ja, en politimand kan være rigtig godt, men det kan også være rigtig slemt. Ja, det er man nødt altså, til at forklare dem. Den der ligesom dobbelthed, som man måske ikke oplever, hvis man vokser op et andet sted, ikke? Men samtidig så vil vi jo ikke give os. Altså samtidig så, det var jo også gang i teaterlivet herude, med musical og Solvognen, og det skete ting, det var, altså det var jo en ideologi og en, hvad skal man sige, en drive, at ja, men altså, vi giver os ikke. Ja. Vi giver os ikke. Vi er uden kamp. Der var sådan meget sammenhold på kryds og tværs, ja, vil jeg sige. På trods af, at man muligvis ikke kunne være verdens bedste ven med sin nabo, så hjalp man altid. Kom der nogen og spurgte, nej, den kender vi ikke, den ved vi ikke, hvem er. Nej, det ved jeg ikke. Hej. Man angav ikke folk, man holdt sammen, ja, uanset at man måske ikke var verdens bedste ven med sin nabo. Altså, på grund af nogen andre ting, ikke? Det var meget voldeligt dengang på Christiania i 70'erne. Jeg ved godt, at det også var voldeligt i 80'erne. Det er slet ikke det, når du begyndte at bruge tårgas og sådan nogle ting. Men det var også råt, fordi det, ved man, altså, en dag, så jeg pludselig vågnede, og så tænkte, hvad fanden er det? Vi havde en Petronus fyr, så var det bare sådan en flamme af hele røret, eller hele ledningen fra ovnen til tanken. Der stod der sådan en stor flamme op, og jeg tænkte, tanken sidder der. Så fik jeg bare mirakuløse kræfter til et gammelt tæppe op over. Ellers hvis den var nået til tanken, så var fandme lejligheden gå i luften. Ja. Og det, sådan, der var meget sådan noget, hvor skulle du finde brændende? Altså, de kom jo med nedrivningsbrændende. En gamle vinduesrammer og skidt og møg og helt herude, fordi det var billigere end at køre ud og betale for at få det på forbrænding. Jeg vil sige, det var decideret ulækkert. Altså, vi var møgbeskidte hele tiden. Altså, det var i hvert fald børnemagt. Vi havde ikke noget mulighed at tage børnene. Nej, børnemagt, det var barskeløje. Det var altså barskeløje. Også fordi vi var børn fra alle de voksne, der var rundt omkring os. Du ved, nogen var søde, og nogen holdt man sig fra. Ikke? Altså, sådan var det bare. Mm. Det vidste man instinktivt på en eller anden måde. Så havde vi alle de hunde. Så var ligesom bare kom. Ja, ja. Ja, sådan på den måde. Ikke? Men der skete jo også alle de der positive ting, vil jeg så sige, med Solvognen især. Det, altså, der husker jeg, var der sådan en, da de lavede den der NATO-hæren, den tog der i den grad røven på mig også, fordi der troede jeg faktisk, at nu kommer militæret og smider os ud. Og så var Solvognen der, de gik jo rundt i de her uniformer, rundt omkring den grå hal. Så jeg vågede mig derhen, fordi jeg synes, det var Belmondo, jeg så. Hvor han var også i uniform, og havde sådan, hvad sker der, at du blev indkaldt? Og så, ja, han var blevet indkaldt. De var meget hemmelige omkring, hvad det var, de lavede. Ja.
der gik jeg jo sådan, og var sådan en, gik og, tror jeg, gik og solgte et has op i gaden. Eller, der var ikke noget, der hed gaden dengang. Jeg gik sådan lidt rundt, og der blev jeg sådan meget interesseret i en helt anden side af Christiania. Og det var nemlig det der progressive del med teater, og der var jeg kom også til at blive involveret i indkøberen, opbygningen af indkøberen og sådan noget. Altså lige pludselig sådan vendte mit liv til at være den der pige, der bare gik rundt og prøvede at klare sig på gader og stræder, til at det var jo spændende. Og det var jo fuldstændig fantastisk, at de i den grad kunne tage røven på hele Danmark, var det jo den her NATO her, ikke? Sådan som Belmondo, han kunne virkelig holde masken. Hvis jeg skulle have noget at vide af ham, det kunne jeg ikke. Jeg kunne gå over til, obersten, eller hvem det nu var. Jeg skulle henvende mig til en med flere stjerner på i hvert fald. Og jeg troede, jeg skulle få det en tid i hvert fald. Da det så gik op for mig, at det var teater, der var jeg, altså, man kunne jo ikke andet end klappe i sine små hænder og sige, det her er jo fuldstændig fantastisk, ikke? Jo. Men det var jo sådan, for eksempel, når Solvognen holdt sine store forestillinger og sådan noget, altså, alt, hvad der kunne kravle og gå, var statister. Ja, jeg havde kørt motorcykler ind. Mange gange, du ved, så vi, for vi skulle, jeg kan ikke huske, hvad for en forestilling det var. Elverhøj måske. Måske, nej, vi skulle være fattige børn. Og så var det en af veninde, der mødte op i det flotteste tøj, for nu skulle hun jo på. Og hun blev så sur. Jeg var aldrig sådan. Der var ikke meget fattigt barn. Nej, der var ikke noget fattigt barn over hende. Faktisk har jeg fornægtet, at Anna Ida, hun sagde til mig en gang for mange år siden, og så var du sådan en fugl. Fugl? Jeg har aldrig været nogen fugl. Jo, du havde sådan noget, og sådan med langt rødt næb, og da-di-da-di-da. Nej, og det var den forestilling, og jeg kan overhovedet ikke slet ikke huske det. Så kommer hun med sådan en lille polaroidfoto som fra Luffe. Ja. Men Luffe, han rendte alt det. Luffe fra Månefisk, han rendte alt det fra Solvognen. Luffe fra Solvognen og Månefisk, han rendte rundt med polaroid. Det var helt nyt polaroidkamera dengang, okay. Og tog billeder af folk i gode situationer, og der har han så taget billeder med som den så der. Så det var fugle. Dig? Og det tog timer at ordne det der håret og sminken og næbet og tøj, og jeg er fuldstændig fortrængt. Så der var mange ting, man ikke kan, af helt naturlige årsager, man ikke kan huske, fordi der skete så mange ting. På én dag skete der rigtig mange ting. Ja, nemlig. Ting. Og så kunne det gå i flere uger, hvor der ikke skete noget særligt, og så ser det småkage. Og det er meget sjovt, det er ligesom, at energierne også drev, altså, så det var ikke bare én fest. Hvis det var en fest, så var det ikke bare én fest. Det var fest der og der og der. Ja, ja. Det var ligesom, ja. Og de der bryllupper, jeg kan huske, jeg var til bryllup en gang ude på Dysen, det var i 3 dage. Godt gift. Og så spiste man mad resten af dagen bagefter, ja. Så startede festen igen der rundt om bålet med gitaren eller et eller andet, ikke? Ja. Ja. Men der var stemning. Det var også, altså det var mange ting, som ikke var godt, for jeg har set folk blive rullet med kniv i gaden, for eksempel, det man kalder Pusher Street i dag. Der har jeg set folk, der helt pludselig røg den kniv, pengene, mand. Så folk, der troede, de skulle komme og køre her, så bliver det rullet af hele lort. Det har jeg set, jeg tror, jeg aldrig sige noget til dem. Men jeg vidste, hvem der havde gjort det, så holdt man væk fra de vedkommende. Altså sådan nogle ting, ikke? Og det var mange hårde ting, og hernede i jakken var frygteligt. Det vil jeg bare sige, det var frygteligt. Det var ikke godt. Nej. Det var godt, at Jonkblokaden kom. Det er det bedste, Christiania nogensinde har gjort. Altså med sådan nogle ting. At skille det der stoffer af, og sige, de hårde narkotika ud. Og afvænding til dem, der var hugt og sådan noget, ikke? Ja. Eller flyt. Ja. Det er det bedste, Christiania. Det blev også kaldt, en af de bedste ting, kaldt fredens kloak på det tidspunkt. Fordi, det var det altså. Det var frygteligt. Jeg tror, det var Anne-Marie Helger og Katrine Jensenius, de kom ind i rockmaskinen og skulle også lave en teaterstykke, der hed Bag på bademotten. Jeg så det aldrig, men jeg ved heller ikke rigtigt, om det blev til noget. Men titlen var da i hvert fald god, og den passede meget godt til Fredens Kloak. Ej, ja, tak. Det var sådan noget med det, en afføring i plastikposer fra tredje sal. Ja, ja, ja. Så det
Det var ikke så godt. Og dunke med pis. Ja. Ej, på politiet, når de kom. Jo, jo. Men altså, når folk siger, i den gode gamle tid, så tænker jeg, hvad er det, hvad? Toilet, bare det at skulle, altså toilet. Hvor har vi et toilet? Kan du gå på gulvet derinde uden at have gummistøvler på? Altså forstå mig ret, ja. Der var både B og sprøjter og da-di-da-di-da. Altså, og toilettet virkede det overhovedet, altså, du ved, og folk gik ind og sked på toilettet, der ikke virkede og så videre. Det er toilet dernede, baby. Det er mundfisken. Hold nu kæft, hvor var det klamt. Ja. Ja. Prins Jørgen boede inde. Ja, han boede derinde en årgang. Og så en anden gang, når de skulle indvige sundhedshuset. Nej. Så står de der, og der kan jeg ikke huske, der var en eller anden repræsentant fra et eller andet politisk parti, og der var læger til stede, og det var alt muligt. Mm. Så midt udenfor, i sådan en eller anden gammel bålplads, hvor der lå med alle mulige skrald, der sidder en af vores kristianitter og fikser. Nej, lige udenfor. Ej. For en kedelig logo. Ja. Og så kunne de så sige, at de har brug for hjælp. Jo, de har brug for noget støtte og nogle penge og noget gammelt med. Du ved, altså vi fik jo, altså som jeg forstod det, så var det nogle læger, tre læger, der slog sig sammen. Lægestuderende. Ja. Sådan. Og så fik der op og stå sammen med blandt andet tyske Thomas. Og jeg ved ikke, hvem der mere var der. Måske Kim, jeg tror jeg ikke. Jeg nej, ved Kim ikke. Var der ikke dengang. Så var det tyske Thomas og Line måske, eller sådan noget, ja. Nogle af de gamle folk der, ikke? Men det der, når man, så hvis folk forsvinder, og man ikke ser et billede af dem, og man ikke snakker om dem i 20-30 år, så er det altså, nå ja. Ja, hvad var det nu? Ja, så kommer så, der en historie. Men det var mange sådan nogle underlige og sjove ting, der skete også. Altså, for eksempel så fik Christiania en æbleplantage. En hvad? En æbleplantage i Nordsjælland. Det kom sådan et ældre ægte par ud, og de søgte ned til børneingen, og kom, faldt i snak med nogle folk dernede ved børneingen, og siger, ja, vi har en æbleplantage oppe i Nordsjælland, og vi vil gerne give den til jer. Hvad blev det af det? Ja, det kunne vi jo altså desværre ikke finde ud af. Ja. Der, jeg ved ikke, hvad der skete, men det blev ikke til noget i hvert fald. Men de vil gerne testamentere den her ægte, fordi de er orket ikke at avle æble mere, og nu var de var ved muffen, og nu vil de flytte til Spanien. Okay. Sådan nogle sjove mennesker, jeg har aldrig set. Det er så pæne, du ved, helt andet slags mennesker, men vi var vant til. Det vi, og så, men så kunne vi bare ikke finde ud af at organisere, hvem skulle hvad, og skrive under på, og gøre, og overtage. Og det gik, ja, det er lidt ærgerligt. Det har jeg aldrig hørt om. Og det var, jamen, også der, det har været, det har også været der 75, 76. Jeg har set også, når folk, sådan amatører, skulle de ordne strømmen, det glemmer jeg aldrig, det var en af de, sådan tænkte jeg, gud, han dør mig. Så står det sådan en land, han flyttede så til Hesbjerg bagefter. Han fik så meget strøm. Det var jo stærk strøm, det hang jo sådan nogle. Han fik så meget strøm, at han flyttede til Hesbjerg. Ja, det var jo så hang sådan nogle løse kabler der, altså det var virkelig sindssygt farligt nogle steder, altså hvis der var vand på gulvet og sådan noget. Nej, men altså, folk. Og han skulle ordne den der, for han var elektriker, og han hang lige ude i luften, mand, og det lugtede brændt lang tid bagefter, han overlevede. Han flyttede til Esbjerg, mand. Der er mange sådan, man tænker, hold da kæft, det kunne have gået meget værre. Ja. Og med brændekomfurer, som ikke var, blev, skorstensfejren har ikke været masse mange år, sådan nogle ting, ikke? Jo. Jeg var meget heldig med det. Det kunne have gået meget værre med alt muligt mærkeligt, sådan noget, ikke? Jo, der har været nogle brænde, men ja. Der har ikke været nogen, heldigvis aldrig nogen store brænde. Hvor har vi nu tre? Nej. Ja, der var den store brænde i barakken. Ja, ja, autogener i barakken, ikke? Ja. Mm-hmm. Men ellers ikke. Og man tænker på, hvor skæve og tosset og umuligt, så man propper lidt hvad som helst i ovnen, bare det brændt. Ja, vi var ikke særlig miljøbevidste på ej, det tidspunkt. Nej, overhovedet ikke. Det må jeg sige. Ja, det var meget, alt kom i ovnen, mm-hmm. Simpelthen. Mælkekartoner og alt det der. Ja. Hvis man havde råd til mælk. Ja. Så. Men vi var unge. Og, det gik fint. Mm-hmm. Det var sådan noget nyt, der var gang i, og det vidste man på en eller anden plan godt.
Og vi tog fat og lærte en hel masse, også omkring håndværk. Fordi der kom jo ikke nogen og gjorde det for os. Så det var sådan ligesom bare sådan det var, ikke? Ligesom jeg siger, mit første køkkenbord, det var en dør, der blev lagt ned. Så havde man da sådan et sted, man kunne stå og lave mad. Og så varme, og så kørte det derfra. Mm. Så fik man gode idéer ved at kigge på andre, og havde også selv nogle gode idéer med. Og så fik man langsomt nogle gode boliger ud af det. Der var meget Klondike-byggeri i hvert fald i starten. Det var det. Så jeg vil sige, det har været en god læreproces. På den måde synes jeg, at det er godt, ikke? Så, altså, men lærer jo også noget af at opleve nogle ting, der ikke er særlig fede, ikke? Ja, men altså, sådan vil det jo altid være, uanset hvor man bor eller kommer fra. Så vil det altid være noget plus og minus. Men det, som jeg kan savne lidt nu, men det er jo nok, fordi man selv er kommet ved at komme op i årene, det var alle de her tosser, dem vi kaldte tosserne herude. De fik jo sådan en slags frirum på trods af, og nogle af dem, de boede altså en bil, en gammel bil med et par tæppe, også om vinteren med sne på og sådan noget. Og vi prøvede mange gange at hjælpe og skaffe en uldfrakke, så blev den byttet mod to guldbejer. Lad være med det, du ved det. Altså, og folk, altså, jeg kan huske nogle af dem, der var, jeg var herre bange for nogle af dem, de der. Altså, nogle af, fordi de var jo psykisk syge, og de havde det svært, og de kunne ikke være andre steder. Her fik de plads. Og så var der også nogle, der var søde. Nogle, der var rigtig søde at hjælpe, som hvis de kunne, og sådan noget. Ikke? Men det var også nogle, man var rigtig bange for, fordi de var altså ikke normale og farlige, kunne blive farlige. Ikke? Mm. Og så alle hundene, og alle havde kæmpe hunde, det er lidt sjovt. Alle havde humlehunden, Broholmer, mand. Og så nu er alle hunde bitte små. Det er faktisk en meget, meget sigende ting omkring Christiania i dag, at de der kæmpe Grand Danois størrelse hunde. Det havde man jo for at beskytte sig. Ja. Så man kan sådan se tryghedsgraden i. At i dag der er det altså sådan nogle små skødehunde, Christianitterne har. De bliver ikke så truede mere. Så nu har de bare sådan nogle små vovser, der sidder og siger rigtig meget. Så det er egentlig et meget godt billede på, hvad der er sket med Christiania. Men det var jo også kontroverse mellem aktivisterne og pusherne. Det var der. Altså, er du venner med dem, så er jeg i hvert fald ikke venner med dig. Altså, det var meget sådan, altså, og til fællesmødene nogle gange, altså, der blev lovet lort og lavkage, det er verbalt, men også nogle gange korporligt slagsmål. Kæmpe slagsmål. Jeg gik ikke til fællesmøder de første rigtig, rigtig mange år. Jeg havde oplevet et fællesmøde i Thylejren, hvor en af deltagerne i det her fællesmøde, han simpelthen blev hentet med den blå vogn, som man sagde. Han blev skingrende sindssyg af, han følte ikke, han blev hørt. Så jeg havde sådan, de der fællesmøder, de virker ikke særlig tiltalende på mig, så jeg tror, jeg holder mig væk. Jeg synes, det var en meget dårlig idé at indføre dem på. Herude på Christiania, det områdemøder, det synes jeg var lidt mere rart. Så jeg gik ind for en anden model, men endte så i den sidste ende med også at gå til mange fællesmøder, inden jeg flyttede ud i 2010. Så nu bor jeg et sted, hvor der ikke er fællesmøder. Det. Der kom også nogen her til, der var frygteligt, altså tilret på grund af måske egen dumhed, det ved jeg ikke, eller nedarvet dumhed, eller myndighederne, eller svære kår, og retter sig fuldstændig op her. Ja. Og blev helt velfungerende og venlig, og fik børn og alt muligt. Altså de værste typer kom her og fik plads til at være, og fik ro. Begyndte at bygge noget op for sig selv og for andre, og kunne leve til sammen med os andre. Det er jo mange, der har ligesom... Ja, men det blev jo også ligesom Christianias job
at hjælpe folk for selv at overleve også. Mm-hmm. Men favnede. Men spurgte ikke så meget om, hvad har du lavet af ulykker? Det var mere sådan, hvad er du for et menneske? Ja, kan du noget? Kan noget og har du lyst til at være en del af det her? Fordi ellers så må du gå. Det var sådan ligesom betingelserne. Mm-hmm. Og det var der mange, der gruede med, og ligesom fik den der fred og ro til at kunne få et bedre liv, simpelthen. Så på den måde, der var vi jo et stort omsorgskontor også for rigtig mange mennesker, som havde det på den ene eller anden måde rigtig skidt. Og det gjorde vi jo og ikke kun af godhed, men simpelthen også for at overleve selv. Jo. Fordi det var jo sådan ligesom den der Christianias svære betingelser, synes jeg, har jo været helt fra starten af, at vi er midt i en stor by. Altså, havde Christiania opstået midt ude på landet, så havde der nok ikke ligget hverken Pusher Street alle de der andre ting, der tiltrækker. Det er jo storbyens både det gode og det dårlige, og det dårlige der er, som man har skulle dele med i alle de her år. Mm. Ikke? Så det er jo ret fantastisk. Mm.